teknikvideoen her dykker ned i flugtningen, som oftest foregår fremme i banen og tæt ved nettet. I videoen vil du få vist en detaljeret beskrivelse af de forskellige faser, som indgår i flugtningen. Videoen kan hjælpe dig til at give feedback og optimere flugtningen hos dine spillere eller dig selv. Videoen viser både forhånd og baghånd, hvor samme principper for faserne gælder. Fase 1. Spilleren foretager et splitstep og lander med bøjet ben og relativt stor afstand mellem fødderne. Catcherhovedet peger opad. Fase 2. Spilleren roterer sin overkrop mod den side, hvor bolden kommer. Spilleren flytter sin vægt til sit yderste ben. Fase 3. Spilleren afslutter rotationen af overkroppen, når catcheren er parallel med nettet. Catcherhovedet er over spillerens højre hånd. Fase 4. Spilleren overfører sin vægt fremad imod boldkontakten som et stød. Spilleren rammer bolden med et næsten lodret catcherhoved i forhold til underlaget. Fase 5. Spillerens krop fortsætter fremad igennem boldkontakt. Spillerens hoved og blik fastholdes ved boldkontaktpunktet. Fase 6. Efter boldkontakten bremser spilleren catcherens bevægelser. Spilleren afslutter flugtningen afslappet. I denne video vises 6 forskellige faser. Det kan dog forsimples til færre faser og skal altid tilpasses den målgruppe, du træner. Samtidig med, at det kan være hensigtsmæssigt kun at give feedback til én fase ad gangen, uanset om du arbejder med at optimere din egen flugtning eller andres.